Kan der fortsat være en idé i at optage et SU-lån for at investere pengene i 2024? Det ser vi nærmere på i den her video, så det er slutresultat. Det er altså de her. Sørg for at subscribe her for kanalen for flere af den her slags videoer, der kan hjælpe dig til at forbedre din økonomi og komme i gang med at investere. Og hvis du er med her på kanalen i mange år, så har du måske for fire år siden set den her video, hvor jeg for første gang snakkede om investering på SU-lån, snakket om reglerne og rentesatserne, hvad du skal opmærksom på, regnestyk og så videre. Så hvis du gerne vil vide mere generelt om investering på SU-lån, så se den video. I den her video vil jeg hoppe lidt mere direkte ind i det og se på forskellene fra for fire år siden og hvad resultaterne bliver i dag i slutningen af 2024. Jeg har netop udviklet en ny beregner til netop at se på resultater af investering på so lån og det gør jeg i anledning af sidste uges live Q&A med fokus på gæld og investering i mit investeringskursus, hvor du kan se en times optagelse omkring emnet gæld generelt, gæld vs. investering, få adgang til min beregner og alt andet materiale følger med i mit kursus, du finder linket her under videoen. Men hvis vi starter i den her simple beregner uden at tage højde for skat, jeg har også en anden en, hvor vi tager højde for skat og rentefradrag, så lad os se på det resultat, som det var i 2019-2020, da jeg først lavede den her video. Dengang der kunne man låne 3.155 kr. maksimalt om måneden, så har du mulighed for at låne ekstra ved SU, hvis at du har supplerende SU-lån til forsørger, eller du er på et slutlån, fordi du har løbet tør for SU-klip og slutningen af uddannelsen. Jeg sørger for at dele relevante links, hvor du kan blive klogere på det hele her under videoen. I regnestykket her tager vi så udgangspunkt i en studieperiode på 5 år, så man optager lånet i startet af en 5-årig uddannelse, Renten under studie, er 4%. Det var den også dengang, det er den i dag. Dengang, der var renten så 1%. Den er lidt højere i dag, som vi ser nærmere på om lidt. Og så har man så et år efter studiet, hvor man ikke skal afbetale, og så senest januar året efter en studie, skal man påbegynde afbetaling, og så regner jeg her med 7% i afkast om året. Det vi kan se i min beregner her, det er, at vi først har lånebeløbet. Det er altså det beløb, som du låner i løbet af de fem års studie, inklusive de renter, som der også løbende kommer på. Du har altså her første år 37.860, der er 3.155 gange 12, så har du renten på 4% der løber på, og så har du så det totale lån du står med efter år 1. Sådan går vi videre med år 2, lægger det nye lånebeløb til, renter osv., og så ender vi altså på de her 215.000 kroner. Det har du lånt og skylder væk når du er færdig med studiet. Alle de penge, dem sætter vi ind i aktiemarkedet og det er jo selvfølgelig kun beløbet uden renter vi kan investere. Renterne, de løber bare på lånet og dem begynder vi først at afbetale på når vi begynder at afbetale efter en studie. Og men de her penge som vi låner, dem investerer vi altså vi får et afkast i aktiemarkedet på gennemsnitligt 7 regner vi med her efter inflation. De seneste 10 år der har aktiemarkedet givet ca. 10 afkast om året så jeg regner her med de her ca. 7 og så har vi altså et værdi her på aktier, der vokser hvert år. Det kan vi også se herude på grafen, at den blå, vores lånebeløb, den vokser selvfølgelig, vi låner flere og flere penge, der løber lidt renter på, men den grønne vokser mere, og det er jo fordi, vi får 7% i afgift på aktiemarkedet, men vi betaler kun 4% i renter på lånet, så selvfølgelig er der en difference der, og det er det, vi så vinder med her, sådan så vi efter studiet har lånt 215, men vi har 243 investeret i aktier. Så er der så et år efter en studie, hvor vi ikke låner nogen penge, hvor vi bare betaler rente og får afkast, og så skal vi så ellers begynde at afbetale. Her i det her eksempel, tilbage stadigvæk her for fire år siden, der er det de her 15.381, du afbetaler om året. Det afbetaler du så på dit lån, så renterne begynder at falde, men i portefølje står også stadigvæk i aktiemarkedet og er investeret. Og det vi kan se her, bare lige ved et hurtigt øjekast, det er, at det du tilbagebetaler, det er faktisk mindre end det, som din portefølje vokser med om året, så derfor har du en lille stigning, som du også kan se på den grønne graf her, mens du tilbagebetaler og afvikler hele dit lån, så vil lige holde du faktisk værdien af din portefølje, sådan så den går fra de her ca. 243 til 257.000 kroner efter 15 år, hvor du så har tilbagebetalt dit lån, og dermed står altså med 257.000 igen, uden at vi har taget højde for rentefradrag og skat i det her regneeksempel. Efter at jeg den her video, der optimerede jeg lidt i formlerne, og den måde jeg tilskrev renter på og udregnet tilbagebetaling, det giver altså et endeligt resultat på 263.000 cirka i stedet for. Og velvidende, at aktiemarkedet er meget svingende, og afkastet aldrig vil være 7% årligt. I praksis vil det variere meget, 20% plus 20%, minus 20% osv. Og, og hvordan du starter ud, det vil have en ret stor effekt på, hvordan forløbet det Bevæger. Så det var altså en kort opsummering af selve sådan regnestykket, det teoretiske på papiret, som det var for fire år siden. Inden jeg kommer til 2024 og viser dig beregneren, hvor jeg står det for skat, så er der lige nogle forholdsregler, jeg skal huske at sige. Der er altid risiko ved at investere, der er risiko for, at du taber pengene, og især når det er lånte penge, så er der også mange risici i forbindelse med, at du skal altid tilbagebetale lånet, hvis du ikke gør det, så kommer der en rigtig høj rente på, den stiger til 7,25% hvis du misligeholder din gæld. Så det er jo vigtigt, at du investerer alle dine penge, og du tilbagebetaler det hele igen. Det er ligesom forudsætningerne i de regnestykker, der vises her. Afkastet, det kan variere. Det vil også være negative perioder, hvis du starter med nogle år her med negativt afkast. Vi kan se her, hvis den totale værdi nu var 30.000 kroner i stedet for her år 1, jamen det påvirker ret meget, hvad du står med i sidste ende. Så det skal du også være opmærksom på. Det her 257.000, det kan også være 200.000, det kan være 300.000. Der vil være et ret vidt spænd afhængig af udviklingen af aktiemarkedet og timingen af det. Så er der også en stor risiko for, at du vælger at lade dine følelser eller livet komme i vejen, og du bruger de her penge på forbrug, i stedet for at investere dem, og så ser regnestykket jo helt anderledes ud. Og så skal du også huske, at den her rente, den her diskonto, den fastsættes en gang om året, så den kan og vil altså ændre sig løbende. Og det har den også gjort, fordi hvis vi tager her tallene for i år, så er renten på 3,85 her på diskonto i stedet for 1%, og satsen for der det er 3.625 kroner. Så hvis jeg bare ændrer de to variabler, så kan vi se her, du kan låne mere, renten er også steget. I sidste ende her, der står du så tilbage med 184.000 i stedet for 257. Men det er stadigvæk 184.000, du har, der jo også stadigvæk kan vokse efterfølgende. Og så begynder det jo at vokse endnu mere, hvor du så altså ikke har noget lån, du skal tilbagebetale. Så du står med en ret god som penge, teoretisk set stadigvæk her, selv med en højere rente. Men hvordan bliver resultaterne, når vi tager højde for det rentefradrag, du får ved skat, når du afbetaler på lånet? Som du kan se herinde ved skat, så får du automatisk fradrag på renterne, når du begynder at afbetale på det. Dit rentefradrag det afhænger af, hvor meget du har i samlede renteudgifter. Her der regner jeg faktisk med, at du enten som enlig har under 50.000, og så får du 33,6, eller du ikke par har under 100.000, så får du også 33,6. Hvis du har mere end det, så falder rentefradraget. Det vil du have, hvis du har anden gæld ved siden af, Renterne vil nærmest aldrig nogensinde blive så høje på su SO som du også kan se i regnestykket her. Skatten på dine investeringer den er lidt mere tricky, men her vil jeg regne med en årlig lagerbeskatning og antage, at du investerer på en aktiesparkonto. En aktiesparkonto her den har nemlig den fordel, som du også kan se i min håndbog om aktiesparkonto fra mit investeringskursus her, at du ikke bliver modregnet i offentlige ydelser, som f.eks. statens uddannelsesstøtte. Det vil sige, uanset hvad du tjener på din aktiesparkonto, om du får udbytte, om du tager pengene ud, det er lige meget. Det påvirker ikke dit fribeløb, hvor meget du må tjene ved siden af din SU. Derimod, når du skal udregne din egen indkomst her, så kan du se, at hvis du har renter for obligationer, kapitalindkomst, aktieindkomst, der beskattes efter personskattelovens paragraf 8 stykke 2, hvad betyder det? Jamen det er aktieindkomst, der overstiger progressionsgrænsen. Det vil til med i dit egen beløb. Du kan også sagtens bruge og investere i noget, der beskattes som aktieindkomst. Her betaler du bare 27% i skat, i stedet for 17% på aktiesparkontoen. Og hvis dit afkast overstiger progressionsgrænsen, så påvirker det altså det, du må tjene ved siden af din SU. Derudover er det også lidt svært at lave regnestykker med realisationsprincippet, fordi der betaler du skatten, når du får udbytte, eller du sælger dine aktier. Det kan jo være, at du gør det løbende, eller undervejs osv. Det bliver lidt mere tricky at regne med. Så her i mit ark, der har jeg sat ind, at du har en årlig beskatning, altså bare beskatning hvert år, uanset om du sælger eller ej. Sådan er det på aktiesparkontoen. Og du har også den lave skat på kun 17%. Og som studerende, der er det altså også den fordel, at du behøver ikke bekymre dig om, at det påvirker din SU i forhold til, hvad du må tjene ved siden af den. Rentefradraget, det har jeg altså sat på de her 33,6%. Og her kan vi så se en ny linje her med det, du får i fradrag ved skat. Så i mit regnestykke her, der har jeg så medregnet, at det, du får netto i rentefradrag, det vil du så kunne investere yderligere. I stedet for at fretrække hele det beløb, som du tilbagebetaler brutto, så tager jeg altså det netto-beløb, du tilbagebetaler, efter du har fået fradrag ved skat. Men antager altså stadigvæk, ligesom i første regnestykke, at alle pengene, du bruger til at tilbagebetale dit SU-lån med, det går altså fra dine investeringer, så du sælger ud fra dem, trækker ud fra de investeringer for at tilbagebetale lånet. Det vil jo også i praksis være en mulighed, at du tager og afbetaler lånet med penge, du har andre steder fra, hvis du får et fuldtidsansættelse af et arbejde efterfølgende, eller bruger din dagpenge, eller hvad du nu bruger på det. Det vil selvfølgelig gøre, at du har flere penge investeret, hvis at du betaler dit su med andre midler, men her der antager altså, at du bruger dine investerede midler, som du har investeret på SU-lånet, for ligesom at se, om kan det betale sig at investere for SU-lånet isoleret set, men i praksis kunne det give god mening at lade investeringerne stå og passe sig selv, og så betale et SU-lån af med andre midler. Det vil jeg selv gøre, hvis det var mig. Skatten den er også medregnet her. Det er altså det årlige afkast, du betaler 17% i skat af, der så fratrækkes din totale værdi, som du har her efter hvert år. Og det betyder altså, at de her 184.000, vi havde før i 2024, når vi tager det fra dit rentefradrag, der jo ikke er særlig stort i forhold til din skat, som du kan se her, fordi renten den bliver mindre og mindre og mindre. Dit afkast det bliver også lidt mindre, men du betaler altså noget mere i skat, end du får i fradrag. Hvis vi lige tager summen af det, så betaler du samlet 46.000 i skat, men du har kun 24.000 i rentefradrag, så skatten påvirker det altså mere end fradraget det gør. Så dit slutresultat, det er altså de her 148.000. Og med de små opdateringer til rente- og tilbagebetalingsudregningerne, så bliver resultatet på 153.000 kroner i eksemplet her. Du kan også se, din investering, den mister altså altså værdi under din tilbagebetaling, men altså der er stadigvæk 148.000 tilbage, så du får stadigvæk afviklet hele dit lån og står tilbage med 148.000, ud fra de antagelser, som jeg har sat op her i det her regneark. Det her er ikke en anbefaling til, at du skal tage det solån til at investere for, eller ikke gøre det. Der sidder tusindvis af mennesker og ser den her video, og jeg kan ikke gå ind og må ikke give dig økonomiske anbefalinger. Så det her det er alene nogle eksempler for at vise, jamen teoretisk på papiret, hvad kunne der så ske? Men husk, der er alle de her forholdsregler, der er risiko. Du kan blive påvirket, investeringerne kan gå dårligt, de kan gå bedre. Renten, den bliver fastsat her i diskontoen hvert år, det kan også, hvis den lige pludselig stiger til 5%, det vil også påvirke det meget. Det eneste, jeg kan garantere dig, det er, at virkeligheden, den vil aldrig se ud, som den gør her på et regneark. Så husk det, tag højde for alle de her forholdsregler, lav dine egen research, lav dine egne beregninger, og så tag i sidste ende en beslutning, der passer godt til din mavefornemmelse, og som du er tryg ved, og du kan sove roligt om natten ved. Fordi hvis du ikke kan det, så er alt andet lige meget.